Goddag, jeg hedder Thomas, og jeg har bygget en meget flot pony ud af genbrugstræ. Der stod den. Dagen efter jeg havde sat den op, der var den blevet hugget. Så skrev jeg ind på Facebook, min pony var blevet stjålet, om der var nogen, der havde set noget. Og der var en flink fyr, der hedder Laurits, der havde set, at der var nogle unge fyre, der havde stået klokken 2 om natten og savet i ponyen. Så nu er vi på vej hen til nummer bip og se, om det er der, at ponytyven bor. Det er det, Michael. Hej Michael, du snakker med Thomas. Goddag, Thomas. Goddag, jeg skulle høre, om jeg kunne komme op og hente min pony. Fedt. Ja, det må du gøre. Okay, fedt. Er ponytyven? Det er det sgu. Det må jeg sgu ærlig indrømme. Goddag. Goddag. Må vi så se, hvad der er sket her? Ja, det må du gøre. Den er... Jeg ved ikke, i vores kæmpe brændende tirsdag, der forsvandt der sgu en pony på jeres... Jamen det er jo, hvad der sker. Må jeg bede dig om ikke at filme min lejlighed? Ja, selvfølgelig. Altså sådan, ja, mere... Må vi lige se ponyen? Ja, det kan du tro. Hej Hunni. Det var mærkeligt. Men kan du ikke prøve at forklare præcis, hvad det var, der skete? Der var mange øl, og det blev sådan en masse snaps, tror jeg. Og da det så var overstået, og klokken var mange, man skulle til at se, og ja. Ned, og så den her, så var det en veninde, der på 45 kilo, hun var jo meget stor med en lille pungefæng. Og så synes det var fed, og ja, jeg ret i at tænke, det fedeste vi kunne gøre, det var at stille den op foran en kæreste, som sov og vække hende, imens der stod en 3 meter høj pony foran sig. Det var da også romantisk. Det havde det egentlig også meget sjovt, men se hovedpine dagen efter, det blev mindre sjovt. Når man har fanget en ponytyv, så skal man altid give ham et lille ret over nallerne. Accepteret. Og have en god dag. Og Jo, lige måde. Og jeg beklager med hensyn til alt besværet. det gør ikke noget.